Dette er Paul. Paul er indkøber i en kommune. Han køber alt lige fra blyanter til brandbiler. Pauls opgave er at få de økonomiske mest fordelagtige tilbud til kommunen og spare penge. Dette er hornuglen. Videnskabeligt navn Bubu Bubu. Bubu Bubu har skarpe sanser, kan dreje hovedet 360 grader for et godt overblik, flyver hurtigt og er en effektiv jager. Paul og Bubu Bubu går sammen på jagt efter besparelser. For at finde dem har de brug for et godt overblik og en god indsigt i kommunens udgifter. Et væld af oplysninger er skjult i forskellige systemer, databaser, ordresedler og fakturaer. Samlet set en enorm mængde data. Bubu Bubus Procurement Intelligence-løsning forvandler store data til små data. Løsningen kombinerer alle de forskellige datakilder i en og giver indkøbsspecifikke dashboards, diagrammer, tabeller og rapporter. Om nødvendigt kan Paul bore sig ned i hver enkelt post på linjeniveau og matche den mod eksisterende kontrakter. Paul har nu kontrol over udgifterne og kan spare kommunen for en masse penge, som nu kan bruges til andre vigtige ting. Bubu Bubu Fly Big Data Smarter. Jagten er begyndt. Ring til os.